Nå, ja da. Ej, hvor ser det lækkert ud. Ej, det er kun med agurk og avocado. Fuck, hvor sløj. Vi har bestilt en masse sushi, og yeah, vi skal i dag snakke om red flags og green flags med drenge og piger. Ja. Yeah. I følger os. Imens vi hedder en helst masse sushi. Altså, min sushi skal jo drukne i soja. Skal vi lige smage på en, før vi er i gang? Okay. Mit første red flag, du ved, det er noget, jeg også har oplært Jeppe i det her. Sorte laner. Det udviser uhygiejnisk. Jeg havde et sort sengetøj på et tidspunkt. Dem smed jeg fucking ud efter, du opdagede det. Er du sunshine, jeg blev kørt over? Ja. Yeah. Mit første red flag, det er, hvis en pige, hun krammer dørvagter på klubber. Okay. Det ved jeg ikke hvorfor. Det synes jeg ikke er så lækkert. Fordi at det fortæller, at hun går meget i byen. Ja, at man ligefrem kender dørvagterne. Ja, ej, jeg forstår det godt. Kan du følge mig? Ja, altså et af mine red flags er også, hvis, altså, hvis fyre går i byen hver weekend. Ja. Hvis man kender dem på forhånd og sådan noget, så er det jo fair nok. Men det gør man jo ikke. Nej, præcis. Det er det, jeg mener. Mit næste red flag er, hvis en fyr følger for mange på Instagram. Hvor mange? Hvor meget for mange? Hvis et erhverv ikke kræver, at du skal ud og mingle og sådan, connecte med folk, så ved man jo højst sandsynligt, at folk, du følger primært, er fra Tinder og sådan. Der er jo ikke nogen, der har over 600 venner. Så sådan, måske over 600, vil jeg sige, sådan, så begynder det, ja. Hvis en dreng følger 1000, det er noget. Run. Okay, nu er klar til min næste red flag. Mm. Det har også noget med sociale medier at gøre. Okay. Den er måske lidt tarvelig, men jeg tror, der er mange drenge, der har det sådan her. Mm. Hvis en pige har en snapscore på over 1 million. Er der nogen, der har det? Ja, og det ved jeg også, der er mange af mine kammerater, der synes. Det har jeg aldrig tænkt over. Nej, din snapscore er ikke særlig høj, hvad er din? 222. 1000. Ja. Det er fint nok, det er fint nok. Min er på 167.000. Mit næste red flag er faktisk... Jeg fik alt fra vores arbejde. Ej, det er lidt voldsomt det der. Okay, hvis en fyr på hans Instagram primært kun har billeder af sig selv, og størstedelen af de her billeder er ham, der er oppe at træne og i bare overkrop. Det er super ego. Men hvorfor egentlig? Er det sådan for meget show-off? Eller hvad? Ja, jeg synes bare, det er sådan... Ja, det er for meget show-off. Mm. Mit næste red flag, den er måske lidt mærkelig, men det er, hvis hun har... et par slitte superstars på. Mm. Jeg ved ikke hvorfor, jeg prøver mig virkelig bare ikke om den sko. Mit næste red flag er, hvis en fyr giver dig mixed signals. Hvis du er i tvivl, om han kan lide dig, så er det nok fordi, han ikke kan lide dig nok. Kan det også, er det det samme med piger? Nej, det synes jeg ikke. For jeg føler også, at piger er meget forvirrende i forhold til drenge. Altså, det, drenge. Ved du også, jeg er. Ja, altså yeah. Drenge er simple mennesker. Altså, vi skal nok vise dig, hvis vi godt kan lide dig. Yeah. Men sådan, det føler jeg slet ikke piger. Ja, og det er super dobbeltmoral sagt. Mm. Jeg kan sagtens være smaskforelsket i dig, og du kan tro, jeg hader dig. Ja. Ja. Skal vi lige tage en ingefær, eller hvad? Kan vi lige snakke om ting? Flødeost i sushi. Elsker. Hvorfor? Nej! Mm. Det kan godt være, at vi lyder judging i den her video her. Det er jo vores egen personlige holdninger. Yeah. Og jeg er sikker på, at I alle sammen har nogle større red flags. Og det er ikke for at støde nogen. Mm-mm. Men det er også lidt sjovt, hold op. Min næste red flag, det er, hvis hun snakker grimt. Hvis hun har et grimt... Hvis hun banner? Nej, ikke nødvendigvis, men hvis hun har et grimt ordforråd. Nej, jeg banner også helt vildt meget. Altså sådan, et begrænset ordforråd, at hun ikke kan finde ud af at formulere sig selv? Ja, blandt andet. Og hvis hun bare snakker grimt generelt. Altså jo, hun må gerne bande, jeg banner også mega meget. Altså der er intet der. Men jeg kan godt lide, når en person snakker pænt og er velartikuleret og velformuleret. Ja. Ja. Hvis han egentlig meget hurtigt også fortæller, at man fortjener bedre end ham. Hvis han er sådan, du fortjener bedre end mig. Please tro på det, fordi det er højst sandsynligt rigtigt. Jeg har faktisk sagt til en pige før det der. Og du har jo ment det. Ja, 100%. Ja. Ved du, hvem det er? Hvem? Min næste red flag, det er, at hvis en pige har dårlig hygiejne. Ja. Eller går sådan super meget op i sin hygiejne. Det ved jeg ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er super lækkert, når en pige bare går op i sin hygiejne. Generelt med alt. Du ved, tager parfume på, tager deo på, lige har et tyggegummi i kæften, hvis man har lidt tør fløjt. Altså, det har man alle sammen jo. Sådan, man går op i sin hud, cremer, produkter, sit hår, alt det der. Det er så nice. Ja. Ja. Det kan jeg virkelig godt sætte mig ind i. Okay, endnu et red flag er, hvis hans ord ikke matcher hans handlinger. Så en T. En tomsnakker. Show it, don't tell it. Ja. Okay. Handling. Min næste red flag, det er, hvis hun er flirtende over for alle. Der er jo bare nogen, du kender dem også godt selv. Der er nogle typer af mennesker, der bare er flirtende af natur. Og det er ikke noget, de tænker over. Det er bare sådan, de flirter bare med alle. Uden at tænke over det. Enig. Endnu et red flag er, hvis han snakker dårligt om hans ekskæreste. Ja. Og bare generelt. Lad være med at snakke om din ekskæreste. Altså, lad være med at snakke om din ekskæreste. Hvis man kommer ind på samtalen, jo, bare lige hurtigt, men lad være med at starte en eller noget. Ja, lad være med at starte, der er ikke nogen, der gider at høre det. Nej. Slet præcis. Ikke en pige, som du sidder overfor, hvor du faktisk prøver sådan at starte et eller andet op. Ja. Altså, den her, den er også meget random. Altså, hvis hun er krybdyr. What the fuck, Jeppe? Ja, den er fucking random. Jeg tænkte bare over det sådan. Nej, og jeg er faktisk lidt enig, men det er fordi, det ofte er lidt spøjse typer.
Og i det skal du bare på at sige. Nej, skal jeg? Altså umuligt, der er ikke en derude, der har et krybdyr. Det er helt fair, hvis du har et krybdyr. Det er da fedt. Nej, det er fair, hvis man er 100%. Fra 13 til 17. Jeg føler, vi er fucking travlige. Altså. Nej, synes jeg ikke. Hvis jeg havde en kammerat, der havde et krybdyr, ville det være fucking sjovt. Den kæreste, jeg gerne vil have, skal bare Hvis du fik 3.000 kroner nu her, hvad havde du så brugt pengene på? Grunden til at spørge er først og fremmest, at den her video er i samarbejde med TaxHelper, og dem der bruger TaxHelper får altså i gennemsnit 3.000 kroner tilbage i skat. Alt du skal gøre, det er bare at svare på simple ja-nej spørgsmål. Og hvordan virker det så? Der er altså over 20 forskellige fradrag, man selv skal gå ind og indtaste på årsopgørelsen, og det glemmer folk altså ret ofte. Vi danskere går altså glip af over 11 milliarder kroner i fradrag om året, så der er altså god chance for, at du skal have nogle penge tilbage i skat. 83% af dem, som bruger TaxHelper, skal altså have penge tilbage i skat. Det er risikofrit at prøve TaxHelper, fordi TaxHelper max tager 30% af det beløb, du får tilbage. Hvis du ikke får nogen penge tilbage i skat, så er det gratis. Så gå ind på taxhelper.dk eller klik på linket i beskrivelsen, og så smæk også din kommentar med, hvor meget du får tilbage i skat. Tilbage i videoen. Mit næste red flag. Nærighed. Hvis han ikke prøver at sådan imponere dig fra starten af, så kommer det heller ikke senere hen i forholdet. Mm. Altså, jeg kan personligt rigtig godt lide sådan lidt princess treatment. Jeg har en teori om, at hvis du er nærig med dine penge, og sådan, så er du også nær med dine følelser og generelt sådan. Og jeg forstår, hvad du mener. Du elsker jo også at forkæle. Ja, 100%. Og jeg har intet mod at give. Der er ikke noget der. Jeg vil meget gerne give sådan 80% af tiden. Mm. Men hvis det bliver sådan en ting med, at personen forventer, at jeg giver hele tiden, og hun aldrig spørger ind til... Så skal det slet ikke være. Overhovedet ikke. Det er ikke så meget. Jo, det er lidt et red flag. Men alligevel ikke helt. Den er bare grineren. Hvis hun går meget op i fodbold og har fodboldtrøjer og sådan noget. Det ved jeg ikke hvorfor. Det synes jeg ikke er nice. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Og forstå mig ret, det er ikke sådan en dealbreaker, som sådan en, du ved, ej, har du en fodboldtrøje? Umuligt. Altså, vil du ikke have en kæreste, du kan se fodbold med og hygge med og sådan? Helst ikke. Jeg ved godt, det er mærkeligt. Det kan også være, at jeg står mega meget alene med den. Mit næste red flag er, hvis du bliver lovebombet. Til dem, der ikke kender begrebet. Jeg kender det ikke. Jeg har været udsat for det. Og man kan godt blive lidt snydt. Men når en fyr, som du møder allerede fra første uge af, er sådan, synes, at du er det mest fantastiske i hele verden, og han inviterer dig på spa-ophold, og han inviterer dig på nogle virkelig sådan sindssyge ting, ikke? Mm. Og han er sådan, jeg har aldrig haft den her connection med nogen andre, og sådan, altså easy come, easy go. Mm. Man skal lige passe på der, ja. Med fyre, som meget, meget hurtigt viser, at de er smadsforelskede i dig. Men forstå mig ret, der er bare nogen, jeg har sådan nogle kammerater, der bare får hurtigt følelse for piger. Og bliver hurtigt forelsket piger. Mit næste red flag, det er, hvis hun ikke er særlig intelligent. Hun behøver ikke at have en PhD og du ved, være fucking klog. Mm. Men bare, at hun er lidt intelligent, og at man føler, at man får det ud af samtalerne. Jeg beder ikke om meget, men altså, forstå mig ret. Mm. Okay, mit næste red flag er, hvis du har skrevet med en fyr, og første gang han inviterer dig ud, er, at han inviterer dig hjem til ham. Du skal ikke være i tvivl om hans intentioner her. Min sidste red flag, det er, at du skal bare være obs på, hvordan hans venner er. Fordi en fyr og hans vennekreds og omgangskreds generelt definerer ofte, hvordan man sådan selv er. Man er et produkt af sine 5 tætteste venner, det vil sige. Ja. Har vi glemt dem her? Hvad er det? Vores venner. Totalt lækkert. Nok negativt. Ja, og det er ikke for at stå nogen eller noget, men vi kører heldigvis til green flags nu her. Yeah. Ja. Åh, dufter godt. Nej. Jo. Mit første green flag, det er, hvis hun går op i sin negle. Det synes jeg er super pænt. Ja. Mit første green flag hænger også lidt sammen med, det var sådan lidt omvendt af det, jeg sagde før med Instagram. Ja. Det er et fucking green flag, hvis en fyr ikke går op i sin Insta. Ja. Ja. Fuck dig, man. Der kan du ikke lige følge med. Nej, det kan jeg ikke. Men hvis han bare sådan lige følger hans venner, og sådan bare primært bruger dem til lige at catch up med dem. Og det forstår jeg 100% også gør den. Ja. Altså, fuck dig. Mit green flag, det er, hvis hun har en hobby, eller et eller andet lille ting, hun går op i, eller går kælde at lave. Om det er, altså, om det er en sport, eller hun godt kan lide at lægge perleplader, eller male, eller hvad? Strikker, kemik. Ja, ja, det kan være whatever. Ja, fuldstændig. Det er bare nice. Bare en hobby, ja. Og det behøver ikke at være en sej hobby, det kan også bare være sådan en lille ting, hvor man tænker, what the fuck, men ja. Det synes jeg bare er cute. Et af mine green flags er, hvis en fyr meget hurtigt sådan viser effort, inviterer dig på nogle nice dates, og han planlægger dem, uden at du behøver at have så meget at sige. Sådan lidt, I'll pick you up at 8. Mm, den her ikke også? Ja. Den er nok den vigtigste, føler jeg. Hvis hun er et positivt menneske, og har en fed energi, fordi det smitter mig sygt meget. Mm. Altså sådan, hvis hun bare generelt ser de positive ting i tingene. I alle situationer er der næsten altid noget lort og noget godt. Og hvis hun bare fokuserer på det gode, og sådan, hun har en dejlig, frisk energi, og bare er glad. For det meste. Ikke, altså ikke at hun ikke kan være sur, I ved, om en gang. Men altså sådan, så hvis hun er sådan lidt sådan skidt pyt type? Ikke nødvendigvis. Hvis jeg er sammen med nogle typer, der bare er
sygt negativ om alt og snakker lort om alting, selvom det ikke er nødvendigt, så bliver jeg sygt påvirket af det. Jeg føler sådan, så kommer min hjerne til at tænke negative ting. Og omvendt, hvis jeg er sammen med nogen, der bare er positiv og bare sådan, du hvad mener? Ja, det er altså, rigtigt. Det synes jeg bare rart at omgives med, og jeg synes bare, det er dejligt at være i selskab med. Det er rigtigt, det er super drænende at være sammen med negative mennesker. Mit næste green flag er, hvis en fyr meget hurtigt viser, at han prioriterer mig. Fordi jeg synes, tid er virkelig vigtigt, og jeg har det sådan, at alle mennesker har tid til dig. Så igen, hvis det er fordi, at man sidder derude og sådan, at du føler, at han ikke prioriterer dig, og han ikke har tid til dig, så er det bare fordi, at han ikke altså, har lyst til at se dig nok. Mm. Ja, man har altid tid til de mennesker, man har lyst til at se. Næste green flag, hvis hun er familiemenneske. Den har jeg også på min. Ja. Så vigtigt. Det føler jeg et eller andet sted viser loyalitet, fordi at din familie er dem, man har kendt i længst tid. Der er jo nogen, der har det sygt svært med deres familie, fordi at den ene eller anden grund er, at måske deres familie er lidt fucked up. Så er det jo en anden snak jo. Nu tænker jeg bare sådan generelt. Men bare lige en lille sidenote til det, du sagde med familie. Ja. Også at man skal kigge på, hvordan en fyr behandler hans mor. Ja. Og generelt sådan hans forhold til hans mor. Det viser ofte, eller søstre, det viser ret meget om ham som person, synes jeg. Mm. Jeg ved ikke, hvor jeg hørte det før. Se en video et eller andet sted på nettet, hvor der er en pige, der siger, at et kæmpe red flag, det er, hvis en fyr er mamas boy. Ja. Der er en meget hård, fin grænse her. Hvad er det? Er det sådan en, der ikke kan noget ud sin mor? Og sådan meget pattet, eller hvad? Ikke nødvendigvis pattet, men altså, hvis du ringer til din mor omkring alle beslutninger i dit liv og... Ja, man stadig godt kan være selvstændig, men elsker sin mor og snakker med hende. Selvfølgelig, ja. Okay, mit næste green flag er, igen, man er ikke i tvivl om, hvis han er stolt af dig. Så hvis han viser dig frem til hans venner, hvis han hiver dig med til ting meget hurtigt og sådan... Mm. Det er også bare fucking nice. Enig. Ja. Og specielt, hvis man er på sådan en tidlig stadie, hvis personen så siger, jeg har fortalt om dig til mine venner eller andet. Ja. Wow, det er fedt. Altså sådan... Ja, den har jeg også på min. Ja. Ja, hvis man ved, at personen har snakket om en til sine venner, så ved man også, den er okay. Min næste green flag, den er måske lidt kedelig, men det er, hvis hun har en god musiksmag. Den har jeg også på min. Ja. Ja, så vigtigt. Det er så vigtigt, synes jeg. Og jeg har bare jordens dårligste musiksmag. Er der har du også lidt? Ja. Men jeg mener, altså det er ikke sådan, så lang tid siden, jeg blev kaldt en top 50 pige. Jeg føler, jeg går rigtig meget op musik, så jeg synes, det er nice at snakke om musik med en. Så hvis personen sådan fatter, hvad man mener, så er det bare fedt. Mit næste green flag, det er sådan lidt to i en. At han sådan er din allerstørste fan. Altså sådan, at han hæpper på dig i alt, hvad du gør og støtter dig. Selvfølgelig også, at han kan finde ud af at sige til dig, okay, det er måske ikke særlig nice, men... Fuldstændig enig. Ja. Altså fuldstændig enig. Mm. Jeg har ikke engang skrevet ned, men nu hvor du siger, altså sådan 100%. Det er virkelig vigtigt. Det er fucking vigtigt. Ja. Er ens sådan største støtte. Ja. Og sådan selv hvis man kaster sig ud i et eller andet nøjere projekt. Ja, og personen siger sådan der, stoler på dig, sådan der, du kan ikke godt det der. Min næste, den er også lidt kedelig, fordi den er sådan lidt, altså, jeg synes det er nice, hvis en pige kan lave mad. Og det er ikke sådan noget med, at lave mad til mig, overhovedet ikke, det er fordi, jeg elsker selv at stå i et køkken og lave mad. Så hvis jeg kan lave mad sammen med en person, så synes jeg bare det er nice. Ja, det er mega hyggeligt jo. Ja, enig. Det er bare så, det skal ikke forstås på den der bagelskubækkende sandwich, altså sådan. Nej. Ja. Mit næste green flag er, hvis man har fortalt et eller andet, som egentlig er sådan i bund og grund fuldstændig ligegyldigt, men at han så kan huske det næste gang, eller sådan, at man kommer til at snakke om et eller andet, og så er han sådan, nå ja, men det er jo også fordi, at du... Altså sådan, at man kan huske de små ting, der bliver fortalt. Fuck, det er rigtigt. Er det ikke rigtigt? Mm. Fordi så ved man, at han kan lide dig. Det næste green flag, det er, hvis hun godt kan have lange, dybe samtaler. Yeah, nice. Nice. Ja, nice. Et andet green flag er, vi har været lidt inde på det, det også, men det her med, hvis man har noget godt kørende for sig selv, altså hvis man er sådan ret settled i ens eget liv, og at man kommer ind som en bonus i deres liv, og ikke noget, der sådan skal udfylde et eller andet tomrum. Ja. Men at han faktisk har styr på tingene, han har et arbejde, han har nogle gode venner og sådan. Min næste green flag, det er, hvis hun har selvsikkerhed. Jeg synes, det er så tiltrækkende. Mm. Der er forskel på selvsikkerhed og arrogance. Men selvsikkerhed er fucking lækkert. Det der med, hun ikke er bange for at sige, sådan, hvad hun tænker, og sådan, det må hun går på. Alt det der, I ved, hvad jeg mener. Jeg har lige et sidste, og det er egentlig ikke så meget et green flag. Det er mere bare, at hvis du kommer i en diskussion, og han lytter, i stedet for at gå i sådan en forsvarsposition. Mm. Altså, at han faktisk prøver at forstå, hvad det er, du fortæller ham, i stedet for bare at sige... Man skal være god til at diskutere. En ting, jeg synes er rigtig irriterende, ikke? Ja. Lad os bare sige, at man har en diskussion og sådan noget der, og man prøver at konfrontere den her person her, som har gjort noget forkert. Ja. I følge en selv, eller du ved, mener, og så fortæller det, og personen slet ikke kan tage det, og bare du skyder tilbage, og sådan, jamen, hvad med dengang, du gjorde det der, eller dengang? Ja, og som bare sådan har hovedet tingene op, og sådan, det gjorde jeg, men du gjorde også. Ja, præcis. Det er det, fuck, det er det værste. Altså sådan,